står her med en 3D-printer, der kan printe i 3D. Det er helt vildt. Det fungerer på den måde, at man finder ud af, hvad man vil printe. Og det laver man så i sådan et 3D-program på computeren selvfølgelig. Og så var der nogle ord, som jeg ikke kan huske, som sender det videre ned til den her maskine. Og så med plastik, som man jo kan få i forskellige farver, så smelter den det her plastik og laver sådan nogle lag. Sådan så man, for eksempel denne her, den er bygget af, jeg ved ikke hvor mange lag. Og det er simpelthen plastik, det er det, den kan printe i lige på nuværende tidspunkt. Her er der et produkt, den kan lave, og du skal næsten også lige filme over på mit Google. Baseagtige figurer, ting, sådan noget som denne her. Fantastisk. Og det bliver lavet af det der ledning der.